Jeg undskylder på forhånd, at der er meget baggrundsstøj, da min mikrofon ikke har noise cancel. Det jeg ved ikke lige hvorfor, men jeg håber I kan bære over med det. Nu er videoen. Hej og velkommen til den her video. I dag vil vi tage et kig på min indkøbsliste 2024 til 2025. Der kan være lidt baggrundsstøj, men jeg håber I klarer. Først vi starter ud med Harald Nyborg. Jeg skal have 3 Dramatic batterier. Dem kan jeg, de er billige, så har jeg let at fyre op til op aftenen. Så skal jeg have et Hypnotic batteri. Sådan et lidt større end Dramatic. Det er jo sidste år, der er her. Med mindre de laver noget til compound, så det skal jeg bare have. Så skal jeg have 10 Flighty Mini. De plejer sgu bare at spille. Det er lidt hyggeligt bare at gå ud og fyre sådan en af. Skal jeg have 1 eller 2 pakke Romantic bomberør. Jeg har ikke helt besluttet mig endnu. Men lige nu der skal jeg kun have 1 pakke. Så skal jeg have et Red Power batteri. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg synes det spiller. Det gør det. Så et Yellow Power. Bare fordi at det koster 100 kroner. Det er ikke det bedste batteri, men jeg kan godt lide det. Så det nye Blue Power, det skal jeg have i dag. Det ser virkelig godt ud. Ja, det synes jeg det gør. Så er vi færdige med Harald Nyborg. Så vil jeg gå hen til Hansen, og så er jeg bare klippe derhen til. Så vi kom hen til Hansen. Vi har desværre ikke den fra i år endnu, så vi må lige leve med den fra sidste år. Det er gået ud fra. Så kan det godt være, der kommer nogle ændringer i listen på grund af priserne, eller hvis der er noget, der ikke er i sortimentet mere. Men 2 stykker Sandstorm batterier. De er nogle virkelig gode 30 mAh batterier. Det synes jeg, og så er det ikke særligt dyre. Så skal jeg have 2 stykker Ørken. Dem kan jeg rigtig godt lide. De har god spredning, synes jeg. Ja. Så skal jeg have et Tyfon sortiment til 149. Jeg rigtig godt lide skypumpe, og så får man også en tidevand med. Det er bare et plus, så ja. Så skal jeg have et månedssortiment, bare for at have lidt raketter at skyde af op ad aftenen, og ja, 349 kroner for 23 raketter, det kan man ikke rigtig klage over. Det kan man ikke. Det var egentlig det, jeg skulle have til Hansen, så nu vil jeg gå videre til HC farver. Der er kun de her raketter i HC farver, jeg skal have. 9 raketter til 149 kroner. Lige når der er tilbud, så det kunne godt være, at jeg skulle bare få købt dem nu. Jeg kan rigtig godt lide effekterne på dem, så det tænkte jeg, det skulle jeg have. Nu vil jeg gå videre til nogle af de ting, jeg allerede har bestilt, og tage et kig på dem. Inde på World of Fireworks har jeg vundet de her 2 til 149 kroner, så det er jo ikke, der er ikke så meget at komme efter. De ser udmærket ud, så det kan godt være, der kommer en test på dem. Nu vil jeg gå videre til Aarhus Krudtlager og vise, hvad jeg har bestilt derindefra. Inde på Aarhus Krudtlager har jeg bestilt kl. 12 batteriet, et Overload 11 til 2000. Jeg bestilte det på Black Friday tilbud til 1300, så det var ikke så dyrt igen. Det er et rigtig godt batteri, synes jeg. Jeg kan godt lide effekterne, og så er der bare gang i det. Det er der. Det er et virkelig godt batteri. Ja. Nu vil jeg gå videre til Bilka, hvor jeg også skal have lidt. Ikke særlig meget, da deres priser de er ret, ja, det er ret dyrt derinde, men jeg skal lige have lidt.
I Bilka, der skal have 2 styk Dark Spirit Sacred Moon batterier, 25 skud til 59 kroner. Det er ikke dyrt, vil jeg sige. Jeg synes, det er en helt fair pris. Dramatic er selvfølgelig bedre, men ja, bare lige for at prøve noget andet. Og så skal jeg også have 2 børnesortimenter, vi lige kan finde. Jeg ved ikke hvor de ligger henne. Jeg tænker nok, vi skal finde dem. Jeg skal have, hvis de kører 2 for 1 pris, så skal jeg have et wow sortiment til 400 og et bang sortiment til 400. Så tænker jeg, at jeg tager de 2. Kun hvis de kører 2 for 1, og hvis de ikke gør det, så skal jeg bare have et bang sortiment. Så er der lidt at fyre op af efter aften. Op ad aftenen har jeg lidt at fyre af så, og ja, så har min lillebror også lidt. Så ja, nu vil jeg gå videre til Excel byg og vise hvad jeg skal have der. I Excel byg, der skal jeg have et Magic sortiment til 300 kroner. Bare lige for at prøve det. Det er nu mere min far, der kommer til at købe det, da hans budget det er 500 kroner. Så køber han det her, og så finder han noget andet også. Da det her, det ser rigtig godt ud. 5 batterier, og der står det romerlys. Jeg ved ikke om det er romerlys, hvad det er. Det skal jeg ikke hænge mig op på. Men ja, det er min liste for i år indtil videre. Det kan godt være, der kommer mere på, men ja, I får en mit fyrværkeri. Det får I den 15. december. Jeg har ikke alt der, fordi at jeg skal først tænde nogle af de større batterier lidt senere hen på måneden. Men når jeg har alt, så laver jeg en part 2 af mit fyrværkeri. Så håber jeg vil se den, og det må meget gerne følge. Det betyder virkelig meget for mig, og tak fordi I så med.